I think by default, somehow, the work became a memorial for these maybe three historical events. The first story is the camp in southern Jutland called Oxbow. In 45, there was a lot of German refugees coming to Denmark. At that time, Denmark asked to not treat the refugees there and not to offer food. And therefore, of course, there was a lot of refugees died, actually thousands. Three years after that, in 1948, my grandparents were refugees running from Palestine to Syria. And then the third event is me being in Denmark and then suddenly meeting a son of a survivor of the Oxbow camp. The idea is to have the audience go through this alternative gate. You go through it and you don't know the story, and you kind of push things away to make your way. And that's basically how politics continue to do, either by erasing history or just pushing it away. So that's, yeah, forcing people actually to do that. But maybe through that experience, they would reflect. Jeg tror ikke, det er noget med sådan, jeg starter et projekt, og jeg er sådan, ej, jeg kunne godt tænke mig at lave noget med det her. Det er bare sådan ting, der sker, eller jeg oplever, eller sådan. Og så får jeg lyst til at reagere på det, fordi mine ting handler ofte om nogle strukturer, jeg ser, eller noget, der sker i verden. Det er ofte bare min reaktion, når jeg tager ud og fotograferer det. What is the Killer Machine er en serie af landskabsfotografier, som er en afbildning af himlen, og når man ser nærmere efter, kan man se striber af røg, som danner mønstre på de forskellige himler. Røgen, det er kamuflagerøg fra et jægerfly. Kampflyet er enten forsvundet fra billedets frame, eller det er manipuleret væk. Mine værker er ofte præget af gentagelse. Jeg synes, gentagelsen ligesom hjælper mig, og måske også andre, til at se ordentligt efter. Og ligesom finde ud af, sådan, hvad er det egentlig, vi ser på, og hvad er det for nogle strukturer, vi er en del af. I virkeligheden har jeg taget udgangspunkt i den her tegning, der viser, hvordan at nogle bondekoner i 1500-tallet i Strasbourg blev flyttet fra gaderne ind i nogle lader, hvor de kunne få lov til at danse i fred og ro. Fordi danseplanen var den her begivenhed, hvor at en bondekvinde begyndte at danse, og så sluttede der sig ligesom omkring 500 mennesker til hende henover 4 uger. Man mener, nogen også omkom, fordi de simpelthen dansede sig selv ihjel, så det endte som sådan en form for tragedie. Grunden til, at jeg faldt over den her begivenhed, var fordi jeg sidder og læser sådan nogle populærkulturstudier. Og der var der nogle hjerneforskere, der har begyndt at undersøge, at der var rigtig mange unge mennesker, der havde tics i ansigtet. Det mente de her hjerneforskere at kunne påvise, at det er fordi, at de følger nogle meget populære TikTokere, som har tics. Og det vil sige, at bevægelserne smittede selv på tværs af en skærm. Du kan både se, at det er skræmmende, at vi indoptager normer og værdier fra et samfund, uden vi lægger mærke til det, men man kan også sige, at det på en eller anden måde er smukt, at vi er sociale væsener, som hele tiden spejler det, vi omgiver os med. There's a time to dance, ain't got time to die.